Jeg ved det. Jeg får masser af Mor, er du sikker på, at vandet ikke er uhygienisk? Jeg synes, det ser lidt tvivlsomt ud. Vandet er fint, lille skat. Ja, men hvad hvis der er bakterier i? Tantor, kan du ikke se, mor står og snakker? Jo, tak. Men man kan jo aldrig blive for. Pas på! Der er noget vandet! Det svømmer lige mod jer! Lille skat, nu vil mor ikke høre mere vrøvl. Jamen, jeg så virkelig noget, mor! Altså. En piratfisk! Det er en piratfisk! Lille skat, der er ikke nogen piratfisk i Afrika. Hvad er det, du siger? Selvfølgelig er der piratfisk i Afrika. Nej, hun har ret. De findes kun i Sydamerika. Du vrøvler. Det er sandt. Hør nu, tror du, jeg ville stå her, hvis der var piratfisk? Den er bagved jer! For sidste gang, lille skat, der er ikke nogen piratfisk. Min hale! Der sidder der min hale! Er der flere af dem? Hvad er det? En piratfisk! Jack. Tarzan, Marker! Marker, kom nu, Tarzan! Du må ikke dø! Du må ikke dø! Det var ikke meningen, du skulle gøre det! Hej, væk fra den! Ved du ikke, at piratfisk kan flotte på 1 sekund? Hvad? Han er ikke en piratfisk! Han er i live! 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 Din idiot! Du har nær givet mig et hjerteslag! Er du så glad? Ja. Det er da løgn. Du fik fat i et hår. Var det det hele gik ud på? Jeg har en hale fuld af dem. Åh, nej. Hvem er det? Min mor.